Lokalcenter Dalgas, stedet med den smukke natur og de mange faciliteter og de gode busforbindelser, holdt onsdag den 22. august åbent hus i tidsrummet 10-13. På den måde ville Lokalcenter Dalgas gerne fortælle, hvilke aktiviteter der er til rådighed for især personer midt i 50'erne, efterlønnere og førtidspensionister. Aktiviteterne kan være IT-undervisning, petang, bankospil og sang, men også julemarked, busture og fester. Arrangementet, der var arrangeret af Ordrådet samt frivillig koordinator Rigmor Gang Rasmussen, blev en succes, og folk strømmede til. Og her ses formanden for menighedsplejen i St. Lukas Sogn i Aarhus, Hevi Jørgensen, sammen med sin mand Eivind, netop ankommet til Lokalcenter Dalgas og åbent hus. Er der nogen, der mangler for pladser? Som det kan ses og høres på billederne, var der efterhånden dukket mange interesserede op til Lokalcenter Dalgas' åbent hus arrangement. Og endnu flere kom hen ad vejen, viste det sig. Men nu var det blevet tid for en velkomst. Mit navn er Kirsten Berner, og jeg er viceområdeschef på det, der hedder område Marselisborg. Og område Marselisborg, det indbefatter 4 lokalcentre, hvor selvfølgelig Dalgas er en af dem, så er lokalcenter Marselis et af dem, og Frederiksbjerg, og så har vi fået Rosenvang på fra 1. januar i år. Jeg har lovet borgerrådsformand Kai, at jeg vil fortælle en lille smule om boligerne hernede. Vi har jo et pragtfuldt sted. Det kan jo ikke ligge bedre. Vi har skov, vi har strand tæt til byen. Det ligger pragtfuldt hernede. Vores boligmasse hernede har tidligere været en blanding af, at det var ældreboliger og plejeboliger. Men da vi på et tidspunkt fandt ud af, at de var ikke så hensigtsmæssige til plejeboliger, for de har ikke de faciliteter, man kræver til en plejebolig i dag. Det her over, det er lejligheder, hvor man bor inden for sig selv, ligesom man bor i alle andre lejligheder. Hvor man, når man går ud fra lejligheden, så går man ud på en gang, og så kan man tage en elevator ned. Det er ikke det, vi forstår ved plejeboliger i dag. Så vi søgte boligafdelingen, om vi kunne få lov at ændre de plejeboliger, der var herovre, til ældreboliger. For så synes vi, vi fik større gavn af det, og flere borgere kunne bo i boligerne herovre. Også borgere, der måske var lidt friske, som kunne få glæde af skoven og stranden og de gåture, man kan få her. Så det har vi fået lov til. Så det, der sker nu, det er, at hver gang der er en plejebolig, der bliver ledig herovre, så bliver den omdannet til en ældrebolig, så vi på sigt får en af ældreboliger herovre. I skal over se en bolig senere i dag, ved jeg, og jeg har lovet at fortælle en lille smule om, hvad det er for nogle boliger. Det er toværelsesboliger, vi har derovre, og huslejen har jeg lovet Kai at fortælle lidt omkring. Den er 4.772 per måned. Der kommer varme 330 og vand 135 og antenne 100. Så det giver en husleje på 5.337. Det er det, man skal betale, hvis man overhovedet ikke får noget boligydelse. Så skal man betale den fulde pris. Så er det jo forskelligt, hvor meget man har, og hvor meget boligydelse man kan få. Og jeg kan sige, at det laveste, man kan komme ned på, det er, hvis man får fuld boligydelse, så kommer man ned på en husleje, der hedder 3.539. Så det er det mindste, man kan komme ned for at betale for boligerne herovre. Dernæst omtalte Kirsten Berner behovet for den frivillige arbejdskraft. Så vil jeg gerne sige, at vi vil jo rigtig gerne have nogle frivillige til, og det kommer I meget mere til at snakke om i dag. Vi kan ikke lide vores tomme huse, og vi har ikke så mange, vi skal jo spare ligesom alle andre, så vi har ikke så meget personale til at tage sig af det, der hedder aktiviteter. Så vi vil rigtig gerne. Der er ikke noget skønnere, når man kommer ind på et af lokalcentrene. Så er vores caféer fyldte, og der er folk, der arbejder, som vi har som kolleger også. Og der er mange, der snakker om, kommer vi så til at arbejde fra os? Nej, det gør I ikke, fordi vi har ikke ressourcer til de ting, som vi gerne vil have frivillige til at gøre her. Så der er ikke nogen, der tager arbejdet fra. Så er vi til områdeschef for Marselisborg, Kirsten Berner. Og så var turen kommet til Ordrådets formand, Kai Winther Larsen. Jeg vil gerne på Dalgas' vegne ønske jer alle sammen rigtig hjertelig velkommen her til vores åben hus arrangement. Det har været en stor fornøjelse at se, at der dukker så mange op, og jeg er glad for, at vores dagligdags aviser har virket, for jeg hører, at mange har set det i avisen om vores åben arrangement, så det er rigtig, rigtig glædeligt. Også en rigtig hjertelig velkommen til Lotte Heise, som skal underholde os her. Vi håber, at vi får nogle rigtig gode grin, når Lotte hun går i gang her. Så jeg vil overgive ordet til Lotte i første omgang, og så kommer jeg tilbage og fortæller, hvad der er aktiviteter bagefter her på centret.
Men det var super hyggeligt. Ja. Men det er jo altid rart at være et sted, hvor folk er motiveret og har lyst til at høre noget sjovt. Og sådan føler jeg i hvert fald, hvis man kan ramme nogle af de ting, som kan være de problematikker, de har, hvad jeg håber, de synes. Så er det jo det er en festlig oplevelse. Ja. Gør du dig selv mange tanker om det at blive ældre? Altså nu bor jeg jo sammen med en mor, der er temmelig ældre og handicappet, og som har behov for rigtig meget hjælp, så selvfølgelig tænker jeg rigtig meget over det. Og så tænker man jo også over, når man bliver over 50, sådan om, hvornår er det så mig, der ligesom begynder at være lidt mere gebrækkelig, end jeg lige nu føler, at man er meget frisk. Men altså, det er da klart, at man tænker over, det er, så er der nogle af ens venner, der bliver syge, og så er der nogen, der får en hjertekarsygdom, og så er der nogen, der har gigt, og så er der nogen, der får kræft. Så selvfølgelig tænker man altid over alder på en anden måde, når man bliver ældre, det er jo klart. Ja, i Danmark, der har vi har meget tendens til sådan at lukke os lidt inde, når vi bliver ældre, og folk har meget tendens til at være bange for at ligge til last, og oplever også rigtig meget, at folk ligesom er, hvad kan man sige, nærmest generte over at komme til at være besværlige, fordi de nu måske ikke går så godt, eller fordi de skal sidde på en bestemt stol. Og der kan man sige, det har jeg jo trænet i mange år, fordi jeg har altid haft dårlig ryg, så jeg har altid skulle have en bestemt stol. Så man kan sige, den har jeg øvet mig i, siden jeg var et par 20 stort set. Så eller jeg ikke må bære noget, der er meget tungt, eller jeg kan ikke sidde stille lang tid ad gang, så går det ondt i min ryg og sådan noget. Så man siger, jeg har øvet mig lidt på forhånd, og jeg tror, at fordi jeg måske har øvet mig så mange år, så er jeg mere fri omkring det. Og derfor har jeg måske været god til at formidle til andre mennesker, at hvis der er noget i vejen, så skal man ikke lyde, som om det ikke er der. Man skal bare sige, sådan er det, men det gør mig jo ikke til et dårligere menneske, at jeg ikke kan det eller ikke kan det. Ja, ja, jeg ser, det er rigtigt. Ja. Det er en indfri, de forventninger, jeg har til sådan noget der. Jamen, det er dejligt. Det er. Vi har jo i dag haft åben husdag, og det har været en rigtig, rigtig flot dag. Jeg må nok sige, at det, at vi fik Lotte Heise til at komme og lave et oplæg til os her, har nok gjort, at der kom en del mennesker i dag, som normalt ikke ville komme her på centret. Men det har gjort, at vi har fået de mennesker i tale. Vi har haft mange henvendelser på vores lejlighed, og vi har haft mange henvendelser på, at man kunne komme og spise her. Så jeg tror, at der er mange af de folk, vi har på besøg i dag, der stadigvæk vil blive ved med at komme her. Det håber vi i hvert fald. For vi skulle jo gerne bevare vores center så godt som overhovedet muligt, og gerne lave et overskud for det også. Så det vigtigste det er, at vi får rigtig mange mennesker ind i vores hus, og får noget omsætning og noget glæde og fest her i huset. Så jeg kan kun sige, at det har været en rigtig, rigtig god dag, og vi har nok haft ca. 50 besøgende udefra. Og så har vi haft 10 rigtig dejlige hjælpere, så det hele der bare kørt, som det skulle. Og så her i et hyggeligt gårdhavemiljø på lokalcenter Dalgas, der træffer jeg nu John Holbæk. Og John, hvad synes du om arrangementet her i dag? Det er fantastisk. Det bliver virkelig gjort noget ud af det. Det er dejligt besøgt. Det synes jeg virkelig. Og jeg kan se på folk, de nyer det og kommer ned. Og sådan en dag som i dag, der kan vi jo holde det ud hver masse tid. Det er til at trække vejret. Det har jo været nogen. Men god sommerdag, men det har vi også ventet på. Men når så det endelig kommer, så vil de godt have lidt mildere temperatur efterhånden. Men det går fint. Du var også inde på, at humoren er også et meget vigtigt redskab, kan man sige. Altså humor tror jeg er afgørende, hvis man altså i det hele taget. For alle mennesker er humor afgørende. Ikke? Det er klart, at hvis man fejler noget, eller bliver gammel og gebrækkelig, så hvis man kan bruge humoren på en sjov måde, så sker der nogle andre ting, og man kan lyse op med noget med et grin. Altså, jeg har lidt svært ved at hjælpe dig lige med det her, fordi jeg har kun én hånd. Åh ja, okay, så kan folk sgu ikke lade mig grine, fordi det er lidt sjovt at sige det på den måde. Så tager man også ligesom brødren af det sørgelige. Og det er fordi, man skal rundt og sige, at det er en fisk, kun har en arm. Det er jo ikke det, jeg mener, men jeg tror, det er godt at bruge humoren til at lyse op. Ja. Okay, Lotte Heise, jeg vil gerne sige mange tak for interviewet her og et godt kurseri. Ja, men tak skal du have. Ha' en god dag. Hej. Tak til Lotte Heise. Og så træffer jeg Kirsten Tranum Poulsen, og Kirsten, det er jo snart ved at være et par dage siden, jeg sidst besøgte dig her i din dejlige lejlighed. Men der er sket ting og sager siden sidst. Meget, ja. Meget. Min søn har været at lave en masse, slå en masse op og
gøre alt målt ud og gøre det, så det kommer til at hænge rigtigt. Men vi mangler lidt endnu, for de skal jo være sikre på, hvor det hænger henne. Og da jeg mødte dig i dag her på Åbent Hus arrangementet, der havde du også lige været over at hente lidt middagsmad. Ja. Hvad skulle du have? Vi skulle have fiskefrikadeller, og så kunne vi få noget rejesuppe med en masse rejer i. Det så så godt ud. Ja. Men jeg tog altså rejesuppen med her, fordi jeg kan tage den til aften. Jeg kan ikke ret godt spise middagsmad om middagen. Det har jeg meget svært ved. Det har vi aldrig været vant til. Da jeg sidst besøgte dig, der havde du bare boet her en uge. Ja. Nu har du boet her lidt længere tid. Og er du ved at falde godt til herude? Jeg er så glad for at være her. Jeg synes, jeg er så vidunderligt lyst og dejlig. Og folk er så søde og snakker og siger velkommen osv. Jeg synes, det er utroligt dejligt. Og dine dejlige malerier er som sagt ved at finde deres plads på væggene. Og heromme bagved, der ved jeg, at der skal hænge et rigtig smukt maleri af en storkerede på et gammelt bondetag. Kan du fortælle lidt om historien bag dette maleri? Ja, det har været min mormor og morfars, og de har haft det i mange, mange, mange år, og har fået det næsten lige efter, de blev gift. Og så synes jeg, det er det, der er i de gamle, danskbøger. Der kan man finde det i de rigtig, rigtig gamle danskbøger. Der er det aftrykt i, så det er jo det er spændende at have det. Så jeg har det arvet først mine forældre det, og så far, og jeg arvet det bagefter. Og så har du et andet billede, som dig og din mand fik i bryllupsgave. Ja, vi var jo begge to på Jysk Telefon, og der fik vi et billede i bryllupsgave, som Stubbe Teglbjerg over et Mols-billede. Han laver nogle pragtfulde billeder derovre fra Mols. Jeg har set en udstilling af ham, og han har nogle dejlige, dejlige motiver, han altid tager. Ja. Og nu hører det også med til billedet, at du selv er et meget kreativt menneske. Ja. Du har jo gjort meget i blandt andet tryk igennem tiderne. Ja, det har jeg. Jeg har altid syntes, det var dejligt at lave mønstre og male landskaber og male blomster og sådan noget. Det har jeg altid syntes, det var dejligt. Og som sagt, nu ser vi så, at der engang har vi din dejlige lejlighed. Og du skal så hen og have lidt at spise her med et øjeblik. Ja, i dag kan vi som sagt få fiskefrikadeller, og det kan jeg vældig godt lide. Og det er jo selvfølgelig dejligt selv at lige kunne gå ned og tage det og ikke selv skal stå og lave det. Men jeg kan nok godt lide at lave mad, så det er ikke derfor. Men dejligt nemt er det. Ja, det er det. Og det smager så godt. De er utrolig gode til at lave mad hernede. Okay. Ja. Det lyder rigtig godt, Kirsten. Og så vil jeg lige sige tak endnu en gang, fordi jeg lige måtte have lov at kigge indenfor. Her, hvor din stue er kommet endnu mere i stand, og dit soveværelse. Jeg synes, det har været meget spændende, og jeg er blevet ringet op af mange venner og bekendte, der har set mig. Og det er jo været sjovt, at man ligefrem er kommet i fjernsyn. Det havde jeg jo aldrig troet, at jeg skulle komme. Tak for det. Ja, tak. Jeg hedder Bente Lyngsbo, og jeg er på besøg hos min gode veninde, der hedder Rigmor Stege. Og vi har kendt hinanden i 40 år, og nu er Rigmor flyttet herover for hvor længe siden? Det er 4 år siden. Ja, og hun elsker at være her. Og jeg glemte at sige, at vi var på Dalgas-centret i dejlig solskin. Og jeg kommer så ofte, jeg kan, så vi ringer sammen næsten hver dag. Og Rigmor Stege, der her står ved siden af Bente Lyngsbo, fortæller, at også to søstre bor på lokalcenteret Dalgas, og en fjerde søster har boet der. Altså, jeg tror, vi alle sammen har været rigtig meget tilfredse. Det er jo brugerrådet, der har været med til at lave det, og vi har virkelig snakke meget sammen om, hvordan vi skulle få det her arrangement til at foregå. Fordi vi vil rigtig gerne have fat i de folk, der bor i vores lokalområde, som ikke ved, hvad et lokalcenter er. Og det har vi jo hørt fra nogen, der er begyndt at komme her, at de aldrig har vidst, at der lå et lokalcenter her. Og så har de selvfølgelig heller aldrig vidst, hvad et lokalcenter var, og hvad et lokalcenter tilbyder. Så det var først og fremmest dem, vi har lavet det her arrangement for.